squad yeah, right here.
esqueço, não sei agora. Jeg kører videre, men jeg tror sgu, jeg nøjes med det her. Jeg tror, det er godt nok. Vi skal lige tjekke oliestanden. Fornuftig med gearmen. Ja. Så kan I så se. Cold Hawaii. Ej, for helvede. Det må man helst ikke gøre, at tabe sin styrthjelm. Jeg fik et hak. Nå.